Godmorgen og velkommen til morgens foredrag. Og titlen det er Han, hun og menneske. Titlen kunne også have været halvkøn, helkøn og menneske. Men det kommer der en lang forklaring på. Og mit budskab, det som er konklusionen på hele foredraget, det er det, der står her. Det er, at vi er på en rejse, der går fra at være mennesker, som er delt op i mand- og kvindekøn, til at være mennesker, hvor kønsopdelingen helt er forsvundet. Så vi ikke længere overhovedet er kønsvæsener. Og det betyder, at vi går fra han- og hunkøn til at være helkøn. Når vi er helkøn, så er vi rigtige mennesker, og ikke før der. Så det Martinus jo også siger her, det er, at vi er jo stadigvæk ikke rigtige mennesker. Han kalder os for jordmennesker. Så i hele menneskehedens historie, kan man sige, der har det været en selvfølge. Vi har opfattet det som en selvfølge, og helt naturligt, og slet ikke stille spørgsmålstegn ved, at vi skulle være mænd og kvinder, og at mænd og kvinder, de skulle finde sammen, stifte familie, altså danne par, stifte familie, altså få børn, og det var simpelthen hele livsmeningen. Det er først her i de seneste århundreder, og især i de seneste, lige vil jeg sige årtier, for alvor, at vi er begyndt at stille spørgsmålstegn ved, om det nu også er så selvfølgeligt. At det nu ikke også en helt forkert ting. Og Martinus, han siger i virkeligheden, det er en overtro, vi lever i. Det her med, at vi skal være han- og hunkøn, og vi skal finde sammen, det er en overtro. Her er et citat. Han siger, derfor lever den største part af menneskene endnu i den overtro, at hanvæsenets og hunvæsenets særlige seksuelle livsform er den absolut eneste normale og fuldkomne tilværelsesform, der overhovedet findes. Ja, de vil slet ikke kunne fatte, at nogen anden livsform skulle være mulig, eller på nogen måde skulle give glæde og lyst til at være til. Så vi lever altså i en overtro. Lad os lave et lille tankeeksperiment. Her har vi 2 figurer. Den ene, det er frøprinsen, som I måske kender. Her. Der har vi den. Ja, jeg tror nok, det er en tudse. En tudse er endnu mere klam at kysse, ikke? End en frø er. Men så vi har den her forestilling, og det er et eventyr jo. Eventyr siger noget om en hel masse om vores kollektive bevidsthed. Det er der mange, der har været gode til at prøve at beskrive. Så det siger noget om, hvordan vi tænker automatisk. Og i den kollektive bevidsthed, vi har, der har vi en forestilling om, at der er en prins, og der er en prinsesse, og de 2, de skal finde sammen, så skal de blive gift, og så skal de leve lykkeligt til deres dages ende. Frøprinsen, eller tudsen her, det er jo en forhekset kongesøn, og det kan man se, fordi han har krone på. Det har han ikke i virkeligheden. Det her, det er bare snyd. Fordi i virkeligheden, så er det sådan, at der er den her prinsesse, hun finder den her tudse, og den siger, kvæk, kvæk, tag mig med, og hun synes, den er frygtelig ækel, men hun tager den alligevel med op på slottet, og han må ikke sige til hende, at hun skal kysse ham. Det skal hun selv få lyst til. Det er jo det, der er finessen i det, ikke også? Og jeg ved ikke, hvordan hun egentlig får lyst til det, det har jeg glemt. Men hun får lyst til at kysse ham, og hvad sker der? Vupti, udspringer der en kongesøn. Og så bliver de gift og lever lykkeligt til deres dages ende. Hernede har vi Tornerose. Det er den samme historie. Det er bare en kvinde, som bliver forhekset igen af en ond heks. Det er altid onde hekse, eller onde troldmænd. Her er det så begge 2 onde hekse. Hun bliver forhekset og skal så sove i 100 år. Og efter de 100 år kommer der en kongesøn. Og hvad gør kongesønnen? Han kysser hende på munden, fordi hun er så ualmindelig smuk. Vupti, hun vågner op, så bliver de gift og lever lykkeligt til deres dages ende. Sådan er vi vokset op med at tænke. Men lad os lige lave et lille tankeeksperiment her. Kunne det tænkes, at det ikke var helt så naturligt, at Tornerose skal giftes med prinsen? Kunne man forestille sig det? Kunne man forestille sig, at er det naturligt, at prinsessen gerne vil kysse frøen, så hun kan befri kongesønnen for at gifte sig med ham? Kunne man forestille sig noget andet? Kunne man forestille sig en verden,
hvor tudsen bare er et menneske, men ikke en prins. Og hvor Tornerose og prinsen og alle de her andre eventyrere, de ikke er prinser og prinsesser, men de er bare mennesker. Kunne man forestille sig, at de her eventyr kunne foregå, hvis ikke de var køn? Hvis ikke det var han og hun? Det er næsten ikke til at forestille sig, vel? Så det siger noget om, hvor dybt rodfæstet i os den her form for tænkning er. Vi kan næsten ikke slippe det her med, at vi er mænd og kvinder. Man kan næsten ikke fortælle eventyr, uden at det er mænd og kvinder, det handler om. Alt handler om køn. Al kultur, al kunst, bare kig jer omkring, alt handler om køn. På den ene eller den anden måde. Og alligevel, siger Martinus, det, kære venner, det er en overtro. Fordi måske er det jo sådan, at vi i virkeligheden men er guddommelige væsener. Ja, siger Martinus, det er vi. Vi ved det bare ikke endnu. Men det kommer vi til at opdage, når de her køn forsvinder. Og det gør de på et tidspunkt. Fordi ifølge Martinus, så er det jo netop fremtiden. Han siger, disse to væsensarter, altså han og hunkøn, de er kun midlertidige stadier i den guddommelige skabelsesproces, og udgør de særlige redskaber, ved hvilket mørket kan manifesteres og opleves. Det kommer jeg til at uddybe rigtig meget lige om lidt. Så kort sagt, så kan man sige, at vi har køn for at skabe mørke. Det er det, der står her. Og så en anden ting, det er, at vi har også køn for, at vi kan formere os. Det kan man sige, det er en sidegevinst, ikke? Men primært er det for at skabe mørket. Og for at forstå det, så skal vi kigge på det her symbol. Her har vi et spiralkredsløb. Altså hele det her felt her, det er et spiralkredsløb. Og man kan se det på de her forskellige riger, der går opad her. Her starter der et nyt spiralkredsløb med de samme riger osv. Det fortsætter i en uendelighed. Det man kan se her, det er, at i hvert spiralkredsløb er der en mørkeperiode og en lysperiode. Mørkeperioden vokser til, kulminerer, aftager, hvor lyset vokser til, kulminerer, lyset aftager, mens mørket vokser til, og sådan bliver det ved i en uendelighed. Og Martinus han fortæller os, at grunden til, at vi har den her vekselvirkning mellem lys og mørke, det er fordi, det er forudsætning for, at vi kan sanse. Hvis ikke vi havde det, så kunne vi ikke sanse noget, og så kunne vi ikke opleve livet. Og man kan jo bare sige sig selv, altså hvis nu vi skulle tegne med hvidt kridt på en hvid væg, hvis jeg skulle tegne en fin graffiti-maling eller et eller andet på den her lille stolpe, og kun brugte en farve, som var samme farve som stolpe, så ville jeg jo ikke se, hvad det var, jeg tegnede. Så vi bliver nødt til at have noget, der er forskelligt, en forskellig farve, for at kunne sanse det. Og det er det, han kalder for kontrastprincippet. Og uden kontrastprincippet kan vi ingenting sanse. Så mørket og lyset her, det skaber kontrasterne i livet overordnet set. Nedenunder, der er der to felter. Der er et felt her med en gul og en grøn stribe, og det samme er der her et andet felt med en gul og en grøn stribe. De to striber her, det er så det, han kalder for poler. Og vi har i os begge, alle mennesker har begge de her to poler i sig. Den gule, det er det, han kalder den feminine pol, og den grønne er det, han kalder den maskuline pol. Det vi ser her, det er, at i hele spiralkredsløbet her, hvis vi også ser alle rigerne hernede, der er de to poler lige store eller lige stærke. Men der, hvor vi befinder os, det er i dyreriget, det er det orange felt her, der degenererer den ene af polerne. Her i det her felt, der er det den gule pol, det vil sige, det er den feminine pol, der er degenereret, mens den grønne pol, det er den maskuline pol, den bevarer sin styrke. Når det sker, så har vi en mand, så har vi hankøn. Nedenunder ser vi det modsatte. Her er den grønne pol degenereret, mens den gule pol bevarer sin styrke, og her har vi så en kvinde.
Hvad er det for noget med de her poler? Hvad er det, de gør? Hvad er formålet med dem? Ja, Martinus han forklarer, at den maskuline pol, det er det, som er den afgivende pol. Altså det er der, hvor vi sender energi ud i verden. Det er der, hvor vi skaber noget. Det er den aktive, den handlende, den udadfarende. Det er det, vi oplever som noget energisk på en eller anden måde. Hvorimod den feminine pol, det er den modtagende pol. Det er der, hvor vi modtager alle de sansninger, alt effekterne af alt det, vi sender ud i verden. Så det er den sansende, det er den modtagende og lidt mere passive pol, indadvendte pol. Og vi har brug for begge dele. Vi skaber hele tiden, og vi modtager hele tiden. Så med de her to poler, der får vi livet til at køre. Vi får livet til at forme sig, så vi hele tiden har noget, vi kan opleve. Så skal I se. Så det, der sker her, det er, at midt i dyreriget, eller fra starten af dyreriget og til midt i dyreriget, hvor det her kulminerer, der får vi det, Martinus kalder for enpolede væsener. Det vil sige, de har kun den ene pol, som faktisk fungerer. Den anden pol, den er svækket. Det betyder jo ikke, at mænd ikke kan opleve noget. Selvfølgelig kan de det, og kvinder kan også manifestere noget. Selvfølgelig kan vi det. Men det betyder, at den er svækket, og det vil sige, at vi har ikke den fulde livsoplevelse. Det kommer jeg til at forklare lige om lidt. Lige nu skal vi bare forstå, at det her, det er de enpolede væsener. Altså en kvinde og en mand her og en kvinde der, er enpolede væsener. Når vi kommer hen til slutningen af dyreriget, der kan vi se, at der er den stagnerede pol. Den er vokset så meget til, så de to poler faktisk bliver jævnbyrdige. Så begynder de at fungere ligeværdigt igen, og så har vi det, som Martinus kalder for dobbeltpolede væsener. Her kalder han det halvkøn, og alt det andet kalder han også for helkøn. Forstået på den måde, der i virkeligheden ikke er køn. Vi har bare begge poler i os, derfor kalder han det helkøn. Ja. Så der, hvor den sekundære, eller den stagnerede pol her, kan vi se i slutningen af dyreriget, vi befinder os nogenlunde her, et eller andet sted, der kan vi se, at den stagnerede pol allerede er vokset rigtig meget til. Vi er ikke længere enpolede væsener rent. Vi er faktisk måske halvandenpolede væsener, eller sådan noget i den stil. Og det vil sige, at vi begynder at kunne mærke effekten af den stagnerede pol i os. Og det er det, der gør, at vi ser så mange forandringer omkring os i verden. De forandringer kommer jeg ind på senere i foredrag, så jeg vil ikke sådan udfolde dem her. Det er bare for at sige, at når vi senere taler om nogle af de her, for eksempel kønsforandringer, så er det et udtryk for, at den stagnerede pol allerede er blevet så mærkbar i os, så vi kommer til at handle med den også. Så kan vi så se, at vi skal lige lægge mærke til manden her, hvor det er den feminine pol, der er stagneret i det her spiralkredsløb. Hvis vi så gør spiralkredsløbet færdigt, der går flere millioner år med det, starter på et nyt spiralkredsløb, så kan vi se, at nu det er den modsatte pol. Nu er det den maskuline pol, der stagnerer. Så oplever manden hele livet som en kvinde. Og det samme med kvinden. Der ser vi, at herover er det hendes feminine pol, der stagnerer. Nu oplever hun livet som en mand. Så det vil sige, at vi kan ikke skifte køn mellem livene, siger Martinus. Vi skifter kun køn, når vi skifter spiralkredsløb. Og det er jo så forskelligt fra nogle andre teorier om det, men det er altså Martinus' forståelse af det. Så det vil sige, at vi går altså i den her udvikling fra at være han- og hunkøn til at være helkøn. Når vi bliver helkøn, bliver vi rigtige mennesker, som Martinus siger. Og så går vi tilbage igen til at være han- og hunkøn, altså halvkøn, og så videre, og så videre, og så videre. Så det her er sådan en evig spiral, der aldrig nogensinde fortsætter. Det er noget, vi har oplevet 1000 gange før, millioner gange før, og vi bliver ved med at opleve det millioner gange. Og der er slet ikke, det er uendeligt, det her. Det, der er målet for udviklingen her, hvor vi er nu, i det rigtige, eller slutter i dyreriget, hvor vi er jordmennesker, det er at blive rigtige mennesker. Mørket er ikke livets facit. Mørket er ikke
slutfase på den udvikling, vi er i gang i. Tværtimod, mørket er et stadie på vejen frem til, at vi skal blive rigtige mennesker. Når vi er rigtige mennesker, fortæller Martinus, så kan vi kun handle næstekærligt. Så det vil sige, formålet med alt det, som vi oplever i øjeblikket, er jo slutfasen med det, det er, at vi ender med at blive næstekærlige, fuldkomne væsener. Og det er jo meget opmuntrende, fordi der er rigtig mange mennesker, der har det svært i den her periode her. Det kommer jeg også til at uddybe lige om lidt. Ja. Så skal vi lige have et citat her. Det maskuline væsen bliver således for det feminine væsen den sidste stråle fra den himmel eller det paradis, de begge engang har forladt. Og til denne lille stråle fra himlen, de hver især udgør for hinanden, klamrer de sig fast. I dens lys omslynger de hinanden. Den er de to væseners himmelske lys eller overjordiske fakkel igennem mørkets sfære. Den er et genskin af himlen, Guds stråle glorie i dødsrigets zoner. Det vi kommer fra, det paradis vi kommer fra, som Martinus taler om her, det er jo hele vores åndelige tilværelse igennem de guddommelige verdener, altså alle de andre, altså de åndelige riger, uden at gå i detaljer med det. Men hvad er det for en stråle glorie, han taler om? Ja, for at forstå det, så skal vi have fat i begrebet den højeste ild. Det er et begreb, som Martinus har utrolig mange måder at forklare for os på. Hvis man skal sige det meget kort, som jeg forstår det, der er flere forskellige fortolkninger af det, men som jeg forstår det, der er det sådan, at vi har alle sammen et urbegær. Alle levende væsener og guddommen selv har et urbegær. Det vil sige et grundlæggende begær efter at opleve livet. Og det er det, der hele tiden driver os fremad i udviklingen. Man kan sige, at når vi så får opfyldt vores begær, vores lyster, vores behov, så opstår der en sådan glæde, sådan en overstrålende, vi kan slet ikke forestille os det, strøm af glæde og livslyst i os. Så det er det, han beskriver som den højeste ild. Så det er simpelthen effekten af at få al den her livslyst tilgodeset, opfyldt. Så man kan sige, at det er både livslyset i os, og det er livslysten i os. Så vi oplever det som en fantastisk strålende salighed. Vi oplever kun en lille smule af det, men når man er fuldt kosmisk bevidst, så kan man slet ikke forestille sig den kraft, som den højeste ild i virkeligheden har. Det er varmen, der gør, at vi hele tiden føler, at livet er værd at leve, fordi vi ved, at der er hele tiden noget nyt. Der er noget, der venter på mig. Der er noget godt til mig, som jeg nok skal komme til at opleve på et tidspunkt. Det er den højeste ild. Så er det sådan, at hvis nu I tænker på blodet i vores krop, det kan ikke strømme rundt bare sådan lige. Hvis nu blodet ikke havde blodkar, hvor ville det så være? Jamen, så ville det falde til bunds et eller andet sted nede ved fødderne, ikke? Så ville det ligge dernede og syppe. Så hvis det blod skal kunne fungere i kroppen, så skal der have noget organ, der kan befordre det. Og organet, som befordrer blodets kredsløb i kroppen, det er jo hjertet, og det er blodkredsløbet, ikke? Karrene, alle blodkarrene. På samme måde er det med den højeste ild. Den højeste ild kan heller ikke bare sådan være frit svævende. Vi skal have noget, der kan ligesom få den til at kanaliseres ind i hvert enkelt væsens kroppe. Hvad enten de kroppe er fysiske eller psykiske. Altså fysiske eller åndelige. Og de der er to organer, der sørger for, at den her højeste ilds kraft kommer ind i vores kroppe. Og det er netop de her to poler, altså den feminine og den maskuline pol, der sender ud og tager imod, sender ud og tager imod, som hele tiden gør, at vi så oplever den højeste ild. Så de hænger tæt sammen, de her to. Så den højeste ild bliver kanaliseret gennem polorganerne og så ind i vores kroppe. Det er sådan sammenhængen er. Så de enpolede væsener, som jeg sagde, de er jo så degenereret i den ene af polerne, og det vil sige, så har de jo ikke den fulde adgang til den højeste ild. Vi har,
ikke den fulde adgang til den højeste ild. Hvor får vi det? Det får vi gennem et andet menneske. Og det andet menneske skal og har i meget lang tid skulle være af det modsatte køn. Fordi en mand har jo det, som en kvinde har brug for. En mand har den maskuline afstændende energi, som en kvinde mangler. Altså når de mødes, så gør det sådan her, og så siger de, whoopty, wow. Ikke også? Og det samme med en kvinde, hun har det samme. Ikke? Og det er det, han beskriver her. Han beskriver, at når en mand og en kvinde mødes og er sammen, og især i deres samleje, og især i orgasmen, der oplever de den der højeste ild. Fordi det er det eneste sted, de faktisk rigtig kan opleve den. Så resten af tiden, der går vi sådan lidt halvfornøjet, siger Martinus i virkeligheden, ikke? Uden at vi er klar over det jo. Heldigvis er vi ikke klar over det, for så ville vi nok blive lidt ked af det. Men den fornøjelse, vi har, når vi har den her seksuelle akt, siger han, det er kun et svagt afskin, det er kun en svag glimt af den højeste ild, som vi, når vi er dobbeltpolede, kommer til at opleve for fuld udblæsning. Men det er nok til, at det kan få os igennem mørkezonen. Det er nok til, at det kan motivere os til stadigvæk at have lyst til at leve livet. Og derfor er parforholdet, derfor er seksualiteten livsvigtig for os. Fordi uden den kunne vi ikke opleve livsglæde her, hvor vi er. Så derfor så er det så vigtigt for os, at vi hele tiden på en eller anden måde kan relatere os til et andet menneske, som er vores partner, med hvem vi kan have seksualitet. Og det er så det, der forandrer sig nu, fordi før i tiden, der var det jo, eller traditionelt har det jo været sådan, at det er mænd og kvinder, der skal finde sammen. Det vi ser nu, det er, at det hele begynder at flyde. Der er mænd, der finder mænd, der er kvinder, der finder kvinder, der er mennesker, som finder mennesker, der er alle mulige variationer af seksualitet efterhånden. Det kommer jeg også tilbage til at sige lidt mere om. Så, det er altså livsvigtigt for os at eje et væsen af det modsatte køn. For uden det kunne vi ikke få den fulde livsoplevelse. Hvad sker der, når der er noget, der er livsvigtigt for os at eje? Jamen, så vil vi slås for det. Og så vil vi, hvis jeg har fundet mig en mand, så er der ingen, der skal komme og tage ham fra mig. Så skal jeg nok slås for det, fordi det er simpelthen mit livsfundament. Uden ham kan jeg jo ikke opleve livsglæden, livslysten, livslyset. Så jeg begynder at slås, og jeg rivaliserer med de andre kvinder for at få ham, jeg gerne vil have fat i. Og det samme gør mændene. Og så opstår kampene, så opstår krigen, så opstår mørket. Så det vil sige, at når kønnet opstår, når vi ikke kan få livslyset, livslysten, uden gennem et væsen af det andet køn, så opstår krigen. Og dermed kommer det mørke, som vi har brug for. Det er jo genialt. Det må I da sige. Det er det genialt. Men her, hvor vi er, der er det også besværligt. Fordi vi er ved at flytte os. Vi er jo ikke længere fuldstændig enpolede væsener. Det er der ingen af os, der er. Vi går nemlig fra hun og han til helkøn. Det er vi på vej til. Han siger, hankøn og hunkøn er nemlig hver især i sig selv kun et halvkøn. Helkønstilstanden er udelukkende den organiske struktur, igennem hvilken lyset kan skabes. Ligesom halvkønstilstanden udelukkende er den organiske struktur, igennem hvilken mørket kan skabes. Så uden mørke, intet lys, uden kontraster, ingen livsoplevelse. Her taler Martinus, til at sige ganske kort, om to slags kærlighed. Han siger, at der er noget, der hedder parringskærlighed, der er noget, der hedder humankærlighed eller næstekærlighed. Parringskærligheden, det er den, vi kender som kærlighed. Det er den, der forudsætter, at vi ejer hinanden, og vi ikke kan undvære hinanden, fordi vi er halvkønnede. Så her er der et ejerskab. Hvor næstekærligheden, der er der intet ejerskab. Der er man jo fuldstændig dobbeltpole, så man har ikke brug for et andet menneske. Man er ikke afhængig af et andet menneske. Så der kan vi stå selv, og vi kan få den fulde livsglæde, livsoplevelse selv. Og næstekærlighed er karakteriseret ved, at man vil gøre det, der er det mest kærlige for sin næste. Også selvom det går ud over en selv. Så der er en meget stor forskel på de to former for kærlighed. Så altså som sagt, så fremkalder kønsdannelsen mørket. Han siger, ja, 100% maskulint,
Et 100% maskulint væsen kan udelukkende kun være et væsen, der indtil 100% begærer besiddelsen af det feminine væsen. Tilfredsstillelsen af dette begær er vedkommende væsens absolut højeste livslykke. Hele dets interessesfære bliver derfor udelukkende kampen om denne besiddelse. Så deraf opstår mørket. Og han siger videre, derved er de 100%... Nej, den har jeg da lige læst. Nej. Derved er de 100% maskuline væsener ifølge deres organiske struktur eller seksuelle indstilling af naturen skabt til at være dødsfjender. Det lyder voldsomt, men det er faktisk det, der sker. Og vi ser det jo ude i dyreverdenen, hvor de slås, ikke? Livet fordrer af disse væsener, at enhver er sig selv nærmest. Og loven for tilværelsen bliver her den stærkeres ret. Det være sig enten i snedighed, eller i ren fysisk magt, eller kropslig overlegenhed. For disse væsener betyder livet krig og atter krig. Velbekomme. Men hvordan er det så i dag? Nu går jeg lidt videre og ser på, hvordan ser det ud i vores verden. Ja, køn i dag, det er virkelig ikke bare et simpelt begreb, det er et komplekst begreb. Det er noget, som vi bliver nødt til at vende og dreje for at forstå det. Og jeg vil anlægge de her 3 forskellige synsvinkler på det. Først vil jeg kigge på biologisk køn, så kigger jeg på det psykologiske køn, og til sidst på det sociale køn. Så hvis vi starter med det biologiske køn, så har vi de her 2, som vi jo nok godt kender, ikke? Ham her, hvem vil ikke gerne redde sig ham? Altså, kvinder, mener jeg. Selvfølgelig. Ikke? Og hende der, hvem kunne ikke tænke sig at redde hende? Altså mænd, selvfølgelig, ikke? Det er en selvfølge, at når man har så mange muskler, så er det fordi, de skal bruges til noget. De skal bruges til at slås for at få fat i hende der. Hun har ikke så mange muskler, men hun kan til gengæld gøre sig virkelig lækker. Hun kan ikke løbe ret stærkt med de hæle der, vel? Så det vil sige, at hun er altså afhængig af ham der kommer og redder hende der, ikke? Altså, sådan er det bare. Det kender vi godt, og det er der masser af film, læsbare kunst, bøger, hvad ved jeg, malerier, whatever. Kunsten udtrykker det her igen og igen. Hele tiden finder vi det her. Problemet er bare, der er ikke ret mange, der er sådan længere. Vel? Der er ikke ret mange kvinder, der tænker, kom og red mig. Vi skal nok klare os selv. Og der er ikke ret mange mænd, der siger, nu skal jeg nok. Og der er nok nogen, tror jeg, men de gider ikke bare ikke blive ved og ikke kun. Vel? Har jeg ikke ret? Der er også andet i livet end det, ikke? Lad os nu lige. Så vi er ikke bare sådan længere. Vi har flyttet os. Så det biologiske, det har forandret sig. Hvad med det psykologiske? Det her, det er rigtig sjovt, synes jeg. Jeg googlede for at se, er der nogen, der egentlig har beskrevet, hvordan mænd og kvinder sådan psykologisk set er? Og ja, det er der faktisk mange, der har prøvet at lave sådan en oversigt, kan man sige, der er nogle karaktertræk, der er typiske for mænd og kvinder. Nu skal I bare høre. Det synes jeg er lidt sjovt, det her. Kvinder, siger de, det er sådan en undersøgelse, der lige er kort beskrevet i den der wiki, det link, I kan se der, ikke? Kvinder, siger de er typisk passive og modtagende. Aha, passer med den feminine pol jo. Hvor mændene er aktive og handlende, passer med den maskuline pol. Kvinder vil gerne beskyttes, og mænd vil gerne beskytte. Kvinder er høflige. Mænd er ridderlige. Er det ikke sjovt? Og ridderne, det er jo dem, der kommer, juhu, nu kommer jeg og redder dig, ikke også? Kvinder er tillidsskabende og beskedne, hvor mænd er meget mere selvhævdende. Kvinder er varme, mænd har nemt til ophidselse. Kvinder er selskabelige, nu forsvandt den, hvor er den der? Selskabelige. Mænd er idérige og kreative. Det synes jeg godt, man kan se, fordi tænk bare på, at når mænd først begynder at lave mad, så er det ikke bare mad, så er det kunst. Er det ikke rigtigt? Kvinder har positive følelser, hvor mænd er konkurrencebetonede. Kvinder er omsorgsfulde, medfølende og empatiske, hvor mænd de er autoritære. De ønsker indflydelse og magt. Kvinder er socialt og verbalt intelligente, og mænd er rummeligt og matematisk intelligente. Det sidste er der faktisk rigtig mange undersøgelser, der viser, at sådan har det været. Det er ved at ændre sig. Det har den, hvis man nu skal forklare det udviklingshistorisk i menneskehedens
historie, så er det logisk. For hvad har kvinderne typisk gjort? Ja, de har brugt deres tid hjemme på bopladsen, hvor de sammen med de andre kvinder har skulle få det menageri til at køre, med alle de mange børn, man fik. Og der skulle man altså lige kunne kommunikere, man skulle kunne overskue en hel masse sociale ting, og være rigtig god til at forstå det, der foregik, og tale om det, ikke også? Hvor mændene, hvad skulle de gøre? De skulle ud og jage, og det vil sige, at de skulle kunne vurdere, hvor langt er det herfra over til det der dyr, jeg gerne vil skyde. Der er cirka så langt, altså skal jeg skyde med så meget kraft, eller løbe så meget, eller lige bevæge mig sådan i forhold til det dyr. Det er logisk, at vi har udviklet 2 forskellige slags kompetencer, kan man sige her. Men alt det andet der, er det rigtigt? Jeg tror, at de fleste af os vil synes, at det her det er en anelse karikeret. Fordi vi er ikke sådan længere. Lad os bare se på de her 2 her. Ham derovre, det kan vi godt se, ikke? Vi ser det lige med det samme. Vi genkender ham. Det er ikke et fremmed fænomen. Vi genkender ham. Det er, Martinus vil nok kalde ham for en kvindagtig mand. Han har faktisk et udtryk, kvindagtig mand. Måske er hun så en mandhaftig kvinde. Men i hvert fald har vi den her sådan mand, der opfører sig sådan, vinker og sådan, Han kunne godt sige, kom og red mig. Ikke også? Hvad med hende der, Margaret Thatcher? Hun er kendt som The Iron Lady. Jernladyen. Det er der ikke nogen, der skal komme og redde hende, vel? Hun kan selv, og hun kan styre, og hun har magt, og hun vil have den. Så det er jo 2, kan man sige, karikaturer næsten, på noget, som vi godt kender, både i os selv, vil jeg tro, men også ude blandt andre mennesker. Så vi er ikke længere sådan overhovedet. Så man kan sige, at vi i os, der oplever vi de her psykiske forandringer, som opstår på grund af polforvandlingen. På grund af, at vi mærker, at den modsatte pol vokser til. Den stagnerede pol vokser til. Vi kan se, at kvinder, vi får større handlekraft. Vi får vilje til magt og indflydelse. Vi ønsker frihed og større selvstændighed. Og det ser man jo i og med, at der kvinder begynder at gå ind i politik. De markerer sig. Vi markerer os på en helt anden måde, end vi har gjort før. Vi får lederstillinger osv. osv. Godt nok er der ikke så mange, men der er en tydelig tendens til, at der kommer flere. Mænd derimod får større følsomhed, større empati. De ønsker at vise omsorg og nænsomhed. De ønsker den her relationelle kontakt med menneskeligheden. Det at være sammen med andre. Og mænd er begyndt at føle sig mere afhængige. Det er ikke noget, jeg står og siger. Det er noget, der er vist. Så det vil sige, at vi ser, at det her, det blander sig. Så det, der til sidst sker, det er, at vi bliver det hele. Vi kan både blive aktive og medfølende. Vi kan blive passive og handlende til rette tid og sted. Så i nogle situationer, der vil det passe, at vi vender os sådan lige afventende, at vi ser, hvad sker der, hvad der er brug for her, og ikke gør noget. Det vil sige, at holder os passive. I andre situationer, der vil der være brug for, at vi handler og gør noget. Og vi kan begge dele. Vi ønsker magt, og samtidig er vi empatiske og omsorgsfulde. Det ser man hos de gode ledere. De kan begge dele. De kan godt bestemme, og de kan godt opstille nogle retningslinjer osv. osv. Samtidig med, at de ved, hvor er vi henne, hvor er vi medarbejdere henne, hvad har vi brug for osv. osv. og kan møde os der og få de 2 ting til at gå op i en højere enhed. Det er en kunst, synes jeg. Til tider kan vi være beskedne og tilbageholdende, og til andre tider selvhævdende, og ønsker at sætte vores vilje igennem, og så videre, og så videre, og så videre. Så det vil sige, at vi ser mere og mere mennesker, der kan det hele. Men det er noget, vi virkelig skal øve os på. Og indtil vi kan det, der kommer vi til at begå rigtig mange dumheder. Fordi det er sådan, at når den stagnerende pol vokser til, når den stagnerende pol vokser til i en kvinde, så vil de maskuline sider, som hun pludselig får kontakt med, nu kan hun mærke, der sker noget med hende, der sker en forandring. Det er jo ikke noget, der kommer bare sådan lige i løbet af en time. Det kommer måske i løbet af et flere liv, eller sådan noget. Ikke? Man kan i hvert fald se, i løbet af et liv, vil man kunne se en forandring.
hos mange mennesker, ikke? Man udvikler sig. Og der vil man kunne se, at når hun begynder at få kontakt med den her maskuline side i sig, så får den i første omgang et temmelig primitivt udtryk. Og det samme med manden. Så det, der sker med sådan en kvinde, det er, at hun begynder at tonse. Hun begynder at være enormt dominerende, og tager slet ikke hensyn, og gider ikke alt det der med at kan I ikke lade være med at snakke om alle de følelser, vi gider ikke høre på det, kom nu, ikke? Altså, og bliver sådan lidt grov eller sådan. Og omvendt med mændene, de kan blive enormt sådan nærmest handlingslammede. Jamen, hvad skal vi så? Altså, nej. Altså, Det er selvfølgelig karikeret, men det får i første omgang de her lidt primitive udtryk. Og først når vi har prøvet det af nogle gange og fået nogle erfaringer med at bruge den nye side i os, som vi jo næsten ikke kender, fordi den har været latent i så lang tid, i så mange liv, så begynder vi at opdage, hvad der er klogt at gøre, og hvad der ikke er klogt at gøre. Og kvinden opdager, måske skulle du lade være med at tonse helt så meget. Måske skulle du lige skrue lidt ned for blusset en gang imellem, og lade de andre komme til, osv. Og manden lærer, måske skulle jeg lige tage lidt beslutninger ind imellem, ikke bare sidde her og spille computer hele tiden, for eksempel. Ikke? Ja. Så, den traditionelle kønsopfattelse, den forandrer sig jo. Vi ser her, Tarzan. Der har vi Tarzan. Han er en rigtig mand, det er vi enige om, ikke? Hvad med hende her, Pippi Langstrømpe? Hvad er hun? Jamen, så hun er enormt stærk. Hun er faktisk stærkere end Tarzan. Men er hun en mand? Nej, det er hun ikke. Er hun en pige? Det ved vi faktisk. Ja, hun er en pige. Hun har nemlig begge sider i sig, og hun kan faktisk bruge dem, når der er behov for det. Hvad med ham her? Det er Herr Utrolig, til jer, der ikke kender det, ikke alle, der kender ham, fra en superhelteserie. Så han er kæmpestor, stærk mand. Han sidder og passer sit lille barn. Hvad gør hans kone? Hun er ude at redde verden. Så det vi ved, det er, at der findes ingen Tarzan, der findes ingen Jane. Vi kommer i mange versioner, og vi kommer langt hen ad vejen i mange versioner, uafhængigt af vores køn. Så går vi videre til det sociale køn. Fordi man kan spørge sig selv om de her traditionelle mandlige og kvindelige egenskaber, de opstår på grund af biologi eller noget helt andet. Og er kønnet, kan man også spørge sig selv om, er det en social konstruktion, eller hvad er det? Der er der en kønsforsker og feminist, der hedder Judith Butler, amerikaner. Hun har opfundet begrebet det performative køn. At performe noget betyder at optræde med det. Ikke? Det betyder, det hun mener med det, det er, at køn det er noget, vi spiller. Det er ikke noget, der er iboende i os. Det er ikke biologisk. Det er noget, vi spiller. Det samme siger Simone de Beauvoir, som i 1948 skrev bogen Det andet køn. Hun siger, man fødes ikke som kvinde, man bliver det. Så de her to forskere, de påstår og mener, at biologi betyder intet. Alt, hvad der har med køn at gøre, det er noget, vi socialiseres til. Men hvad siger Marcinus til det? Ja, for at forstå det, der skal vi have fat i det der symbol. Det handler om arv og miljø. Og lige først så forklarer jeg symbolet, så læser jeg det der bagefter. Men symbolet viser ganske kort to væsener, en mand og en kvinde. De har samleje, og i samlejet der udløses der den her ekstaseenergi, den højeste ild, som jeg forklarede før. Den højeste ild er så kraftig, så den lyser så kraftigt op. Den sendes ud og også ind i det åndelige verden, hvor der er et lille inkarneret, eller diskarneret væsen. Det vil sige, her har vi et væsen, som er i salighedsriget, som ikke har fysisk form. En afdød, vil vi sige. Ikke? Det bliver så stimuleret af den her ekstaseenergi, som er i den højeste ild, at det forbinder sig med de her to elskende. Og hvis kvinden så bliver befrugtet, hvis hendes æg bliver befrugtet, så vil det væsen overstråle det her æg med sin energi. Og derfor begynder ægget at vokse. Så for at man kan blive til, skal der 3 sæt gener til. Et fra moren, et fra faren og et fra en selv, altså talentkernerne. Så det vil sige, at vi fødes altså med et bestemt sæt talentkerner, samt gener fra forældrene. Det er vores åndelige og vores biologiske arv. Begge dele er der. Vi formes der, når vi så
alt det her materiale er til stede, så formes vi i vores møde med verden, fordi alt foregår, siger Martinus jo også, i en interaktion. Alt foregår i interaktion. Al læring foregår i interaktion. Al simulering foregår i interaktion. Vi kan ikke være lukkede øer. Og i den interaktion formes vi. Og deri består socialiseringen. Så Martinus han vil sige, spørgsmål om arv og miljø, det er et fiktivt spørgsmål. Det er kun fordi, vi ikke har forstået det. Vi kan ikke undvære det ene, og vi kan heller ikke undvære det andet. Det foregår i et skønt samspil. Så ved I det, hvis der er nogen, der begynder at diskutere det mere. Men hvordan foregår så den her socialisering? Og det er der jo rigtig mange spændende eksperimenter, der siger noget om. Her kommer der et. Det her, det er et pseudovidenskabeligt. Det er bare sådan et lille, det er ikke et rigtigt forskningseksperiment, men det kan garanteret genskabes, det tror jeg. Det er BBC, der har lavet eksperimentet, og de stiller spørgsmålet, how much are gender differences created by the way we treat boys versus girls? Altså, i hvor høj grad er kønsforskellene bestemt af den måde, vi behandler drenge og piger på. Det de gør, det er, at de har et forsøgsrum, der består af et lokale med noget legetøj. Så tager de en voksen og et barn. Barnet er omkring 1 år. Den voksne og placerer i det her rum. Og den voksne får at vide, nu skal du du skal bare lege med barnet. Det handler jo noget med at observere barn og sådan noget. For de at vide, at det går ud på. Og der er videokamera på. Og så filmer de så seancen her, mens den voksne tager kontakt med det her lille barn. Det er en voksen, der ikke kender barnet. Og begynder at lege med det. Der er en finte. Finten, det er, alle drengene får lyserødt tøj på. Alle pigerne får blåt tøj på. Bagefter, så interviewer man de her forsøgspersoner. Forsøgspersonerne er de voksne. Det ved de bare ikke. De tror, det er børnene, der er forsøgspersoner. Men det er de voksne, der faktisk er forsøgspersonerne. Så de voksne bliver interviewet bagefter. Og spurgt om, lad du mærke til, hvordan barnet legede, og hvad legede det mest med, og så videre, så videre. Alle uden undtagelse sagde, jamen det barn, jeg havde, det legede, altså den der, som de tror er en pige, legede mest med dukkerne, og bamserne, og AA og sådan noget, ikke? Drengene, dem i det blå tøj, de legede mest med biler og bolde og alt sådan noget, der kunne bevæge sig, altså rummelige tekniske ting, ikke? Bagefter, så man videofilmen, og det man kunne se i videofilmen, helt uden undtagelse. Hvad tror jeg, det var? Ja, det var, at den voksne, helt uden at være klar over det selv, henledte det lyserøde barns opmærksomhed på dukkerne og bamserne. Og helt uden at vide det, henledte de det blå barns opmærksomhed på bilerne og det tekniske og alt det der. Men de var slet ikke klar over det selv. Men det var så tydeligt, det kunne man se. Det foregik verbalt og helt fysisk. De to, har du set den søde og AA og alt det der, ikke? Og så talte man med de voksne om det bagefter og siger, var du klar over det? Var det noget, du tænkte over? Og der var ingen af dem, der havde tænkt over det. Det siger noget om, hvor stærkt det her kønstradition ligger i os. Vi er så ubevidste om det. Det er rigtig interessant. Så hvis man skal lave noget om, og gerne vil det, så skal man virkelig tage en beslutning og være vedholdende og tænke sig godt om. Så altså, man kan spørge sig selv om generelt, er det os voksne, der lærer børnene at opføre sig som drenge og piger? Det er det nok til en vis grad. Her har vi 2 mennesker. Den ene, det er en kvindelig soldat, det andet, det er en mandlig pædagog. Hvorfor siger vi sådan? Kunne man forestille sig, at vi bare sagde sådan? Her har vi en soldat, her har vi en pædagog. Næsten ikke, vel? Altså, det er det samme med fodbold og håndbold. Hvis der bare i fjernsynet bliver sagt, men nu kommer der fodbold, så skal man gå ud fra, at det er mænd, de snakker om. Hvorimod, hvis det er kvinder, så bliver der sagt kvindelig fodbold eller kvindefodbold. Så man definerer kønnet. Men mand, eftersom manden i mange år har været den, der er den fremherskende, behøver manden ikke at defineres, for det giver sig selv. Han er ligesom normen. Så det, der ikke er normen, det skal defineres som forskelligt fra normen, altså så siger man kvindefodbold. Men her kan man se, hvordan vores kønsnormer bare slår igennem igen og igen og igen i vores måde at tænke på. Helt ubevidst.
På Rigshospitalet er der et meget spændende forskningsprojekt, en forskningsgruppe. Det er noget, der hedder Forum for Mænds Sundhed. De undersøger mænds sundhed generelt. Ud af det er der sprunget et projekt, der hedder Far for Livet, og det er så en, der hedder Tobias Siger Brandtorv, der er medarbejder på det, og forskningsleder, det er Svend Aage Madsen. Det her projekt, Far for Livet, de har fundet ud af, at mange mænd har simpelthen svært ved at begå sig. Så det, de ser, det er, at mænd kan ikke finde ud af, hvordan man skal være mand. Og de kan ikke finde ud af at passe deres egen krop og tage vare på deres egen sundhed. Og det gælder helt bredt. Det vil jeg ikke gå så meget i detaljer med, men et sted siger de, der er det helt galt. Og det er, at der er mange mænd, der næsten ikke rigtig ved, hvordan de skal håndtere deres farrolle. For de vil rigtig gerne nu tage mere ansvar for børnene. For det at være far, men de ved bare ikke rigtig, hvordan. Fordi det er jo noget, de ikke har øvet så meget i. Så det, de har gjort, det er blandt andet, at de har oprettet noget, der hedder Fars Legestue, flere steder i landet. Og der kan mænd mødes og tale med andre mænd om, hvordan er det at være far? Hvad gør du? Og hvad har du god erfaring med? Hvordan leger man med sit barn? Hvordan stimulerer man sit barn? Det vil sige, her skal de lære noget, som kvinder jo har gjort i millioner af år. Sådan helt. Man kan jo ikke noget, før man har lært det. Så i erkendelse af, her er der en ny side, som manden gerne vil mestre, nemlig det at have varme, omsorg, empati og yngelpleje. Så laver man sådan noget som det her. Det synes jeg er jo interessant, og et tidsbillede på noget, der foregår, nemlig polforvandling. Det samme med at være blevet mor. Her er der Pernille Tanggaard, der i Berlingske Tidende skriver, at være mor er blevet et valg. Den 37-årige Heidi, hun er blevet steriliseret. Hun siger, bare fordi man har en livmor, behøver man ikke at bruge den. Hun har aldrig haft lyst til at få børn. Hun vil hellere leve et liv med frihed og tid til sig selv, end et liv med ansvaret for et andet menneske. Og derfor blev hun steriliseret. Moderskabet er mere end nogensinde før blevet til eller fravalg, siger en ekspert. Og det kan man se på den faldende fødselsrate. 1,9 børn i gennemsnit fødes af kvinder i dag. Ikke? I 4,5, det vil sige over dobbelt så mange børn, blev født af kvinder i midten af sidste århundrede, det vil sige omkring 1950. Så fødselstallet per kvinde er mere end halveret. Så i sammenligning kan man også sige, at i 1881, det er så 120 år siden, der boede der 2 millioner mennesker i Danmark. De 2 millioner mennesker, de havde det samme antal fødsler, som vi har nu, hvor vi er 5,7, cirka 5,67 stykker. Igen, vi føder ikke ret mange børn længere, os kvinder. Vi har fået muligheden for at beskytte os mod graviditet. Hvad har det betydet for kvinder? Nu kan vi udleve vores maskuline pol. Nu kan vi gå ud og gøre ligesom Heidi, manifestere os, være kreative, gøre alt muligt, hvad vi nu har lyst til. Der har aldrig været så mange kvinder, der tager uddannelse. Kvinder bliver akademikere i langt højere grad end mænd nu om dagen. Interessant, synes jeg. Så er der lidt om sproget, det vil jeg altså meget gerne lige også, for det er så interessant. Sproget, måden vi taler om det her på, det er en del af socialiseringen. Sprog kan både fastholde og frigøre. Det kommer jeg med nogle eksempler på. Hvad er det med sproget? Ja, sproget, vi udvikler sproget for at kunne udtrykke noget. Så det, som er vigtigt for os i den kultur og den sammenhæng, vi lever i, det har vi ord for at udtrykke. For eksempel på Færøerne, hvor jeg er født, der har man mange flere udtryk for vindretninger, end vi har i Danmark. Det hedder simpelthen noget. Og vindretninger med forskellige slags nedbør hedder også noget. Det har vi ikke i Danmark, vel? Fordi der betyder vinden ikke så meget. Altså om det Vesten vil, altså, det betyder ikke så meget. Men på Færøerne er det altafgørende, fordi det afgør fuldstændig, hvordan vejret bliver. Om det regner hele dagen, eller hvor man skal køre hen for at få sol og sådan noget. Om man kan komme ud og sejle, eller ikke kan komme ud og sejle. Om man kan få noget mad, eller ikke kan få noget mad. Så derfor udvikler de ord om vindretninger. Så det, der sker, når der sker noget nyt i verden, det er, at så udvikler vi nye ord for det. Det er det ene. Så på den måde kan ordene frigøre. De kan få os til at tænke anderledes.
Men de kan sandelig også fastholde os i nogle bestemte normer, og lad os kigge lidt på det. For eksempel de personlige pronominer han, hun og hen. På svensk, der har de så indført ordet hen. Det må man gerne bruge. Jeg ved ikke, hvor meget det er slået igennem. Det skal vi snakke med svenskerne for at høre. Men i Danmark, der er der ret meget modstand imod det. Der er vi ikke sådan hen. Hvorfor skal vi sige hen? Det kan man da ikke. Man bliver da nødt til at vide, om det er en mand eller en kvinde, vi taler om. Men hvad med på finsk? De har ordet hen, og de findes ikke andet i deres sprog. De har ikke han og hun. Det kender de slet ikke. De har altid kun brugt hen. Det eksisterer kun hen i deres sprog. Så for at se, om det er en mand eller en kvinde, man taler, når man siger hen på finsk, så skal man se det ud af sammenhængen. Og ofte ved de det ikke, og det lever de fint med. Så det er jo en social konstruktion, det her. Det kan man i hvert fald roligt sige. Så er der sådan nogle værdiladede ord. Her er der nogle eksempler. Tøsdreng, pigefnider. Kender I dem? Begge dele er jo værdiladede. En tøsdreng, det er ikke en rigtig dreng, vel, fordi han er sådan lidt piget i det. Her bliver det feminine noget negativt. Kan I se det? Pigefnider, i den grad negativt. Kunne man tænke sig et ord, der hedder drengefnider? Ej, vel? Så en nedvurdering af det ene køn ser vi jo her, og det er der masser af eksempler på. Også af mandlige køn, men mest kvinder, vil jeg altså våge påstå. Og så er der nyskabelserne, og her er der et farsel. Hvad er en farsel? Det er en mand, der er på barsel. Det er noget, man har været nødt til at opfinde, for pludselig er der bare mange mænd, der er på barsel. Så sproget hjælper os med at ændre os, men det fastholder os også. Så det vil sige, hvis vi gerne vil noget andet, må vi tale om det på en anden måde. Det kan vi kun, når vi er bevidste om, hvad det er, der sker. Her har vi en kagekone. Men det er lavkagehuset, som så fandt på at kalde det for en kageperson. Og ved I, hvad der skete? Der kom det, der hedder en shitstorm. Altså, folk blev så provokeret af det. Og det er jo et eksempel på, hvordan kulturen er træ, ikke vil forandre sig. Vi vil ikke forandre os. Vi har det godt med kagekonen. Lad nu være. Ikke også? Så vi er op imod en kamp her. Altså, det er noget, der gør ondt på os, det her polforvandling. Det er ikke noget, der bare lige sker. Det gør, at vi har ikke lyst til at forandre vores måde at tænke på. Lad nu være. Ikke? Altså, hold nu op. Ikke? Nogle er lidt længere end andre. Vi er forskellige steder alle sammen. Så dem, der er lidt længere end andre, siger, kom nu. De andre siger, lad mig nu være. Ikke? Og så opstår de her konflikter, uenigheder osv. Nu skal vi se, om det virker, Anders, eller Jonas. Hvad sker der? Der. Hvorfor virker det ikke, Jonas? Det er fordi, det virkede før. Jamen, det kommer nu. Nej, det gjorde det ikke. Jeg finder bare på noget andet. Jeg gør noget andet. Hvad siger du? F5. Nå, det er fordi, du er inde i dit show. Ja, vi har nogle børn, der kan det der. Så det er bare med at gå i gang. De er godt klar over, at køn ikke bare er noget, som er naturgivet. De har det, som man også kunne kalde en plastisk kønsopfattelse. Det synes jeg er rigtig interessant, og det er spændende, hvad der sker, når de vokser op. Så aldrig har der været talt så meget om køn. Aldrig nogensinde. Og hvis man ser i Danmarks Radio og i TV2 osv., så er der massevis af udsendelser, der alle sammen handler om køn. Transseksualitet, homoseksualitet osv. osv. Den her, synes jeg, er lidt sjov. Det handler om crossdressing. Den her person hedder Ditlev Tamm. Han er historiker og juraprofessor, en meget belæst, utrolig dannet mand. Han kan et hav af sprog. Han elsker at gå i kvindetøj, fordi han siger, det gør mig, jeg synes, det er smukt. Jeg synes, det er smukt, det er dejligt. Han går sådan klædt. Han er også nederdel på, og hvad ved jeg. Og han besøger blandt andet nogle designer, som laver kvindetøj til mænd. Jeg kan bare spørge jer herinde, at nogen af jer, der har lyst til at gå i kjole? Det tror jeg ikke. Men de siger, hvorfor ikke, siger de her designer. Det handler om at finde noget, som mænd godt kan lide på. For der er garanteret flere mænd, end vi tror, der synes, det er lækkert at have sådan noget smukt tøj på. Igen et eksempel på, hvordan kønsudvikling, hvordan poludvikling får os til at tænke anderledes, føle anderledes, blive usikre på, hvem er vi, når vi ikke bare er mænd eller kvinder, hvad er vi så? Og vi eksperimenterer med det hele tiden. Den her eksperimentering
den viser sig også som noget, der er meget besværligt for os. Altså, den fremkalder lidelse, den fremkalder smerte på mange måder. Det kan jo godt lyde charmerende og sjovt, alt det her, ikke også? Men det er bestemt ikke kun sjovt. Det her, det handler om, når man lige så snart man begynder at spørge mennesker om, eller de bliver i tvivl om, hvem er jeg? Hvad er egentlig min identitet? Det er ikke så sjovt. Så kan man godt gå lidt i krise, eller meget i krise. Hvad er min kønsidentitet? Er jeg mand, kvinde? Nogle af de her mennesker, som er usikre på det, de har det bare rigtig, rigtig svært. Og de er udsat for udstødelse, for latterliggørelse, for manglende accept, manglende respekt. Og nogle gange så er de også udsat for angreb og for vold. Og den her tragedie i Oslo her først på ugen er jo bare et eksempel på det. Hvordan det kan udarte, hvis man ikke er det ligesom alle de andre, hvis man ikke er ligesom dem i flokken, og hvis ens kønsidentitet er blevet så tydelig for en, at man begynder at udleve den i sin seksualitet. Så kan man virkelig, virkelig komme i klemme. Så Martinus beskriver det her som et stort lidelsesområde for os mennesker. Og det er ikke færdigt endnu. Det er noget, der kommer til at fortsætte. Og det bliver bare mere og mere, siger han. Men, siger han, vi skal huske, at det er ikke facit. Det er ikke slutmålet med udviklingen. Slutmålet med udviklingen, grunden til, at vi gennemlever alt det her, det er, fordi vi skal blive rigtige mennesker. Det er, fordi vi skal lære at have både den feminine og den maskuline pol fuldt fungerende i os, sådan at vi kan få den fulde livsoplevelse, den fulde livslyst. Så jeg vil slutte med at læse det her citat for jer. Hvis væsenets to poler er jævnbyrdige og befinder sig i lige stor udfoldelse, så er væsenet ikke mere et hankøns- eller et hunkønsvæsen, men udgør derimod et helkønsvæsen, der igen i sin højeste udfoldelse er det samme som det absolut fuldkomne menneske i Guds billede efter hans lignelse. Så det vil sige, at det her, synes jeg, er en meget stor opmuntring, et lyspunkt, når jeg tænker på alle de her mennesker, som kæmper i øjeblikket, og som har gjort det længe, som er blevet dømt, kriminaliseret, opfattet som syge, opfattet som forkerte, osv. osv. For dem er det et kæmpe lyspunkt at vide, at vi er på vej til noget, hvor der kun er lys og kærlighed i os. Tak fordi I lyttede.